Og vi er ved at være klar til tip-off her. Holden har lige fået deres sidste instruktioner fra trænerne. Kommer nu på banen. Anders starter med Rasmus Bach, Brandon Byron, Chris Nielsen, Stan Brown og Dee Franklin. Wolfpack starter med Deontay Simmons. Oliver Strø. Andreas Mejlby. Jesper Sandager. Og nummer 8, Austin Whatups. Lidt specielt navn. Unikt. Ja. Så er vi i gang. Wolfpack over på bolden. Hård drive mod kuren, og den bliver lagt i. Rasmus Bakbrand har holdt den op af banen for Anders. God screening, for Nielsen finder ham, så er jeg ikke på midten. En mod en i posten. Taber bolden, får fat i den, når den går i. Nu går ind til Stan Brown. Spillerne løber ind i hinanden, men Wolfpack får ikke noget ud af det. Rigtig god spilling fra Wolfpack. Ind til topscoreren Deontay Simmons. Og så Spak helt fri under kurven, vælger uselvisk at smide den ud bag træerne. Skud går det så ikke i. Anders starter ud med et højt pres. Godt stil, Dee Franklin. Oh. Svær en dårlig aflevering til Franklin. Det havde ellers sikkert været et flot highlight. Og der er scoring af Whatups. Eller undskyld, Oliver Strøv. Nielsen med bolden på midten. Fake handoff. Lange tår går ikke i. En mod en i posten. Godt forsvar. Spiller ud til en fri træer, som ikke går i. Chris Nielsen med rebound. Og han tager den hele vejen til kurven. Scooper den i med venstre hånd. Det er lidt vildt skud. Eller, lære. Det er egentlig normalt for Chris, kan man sige, at de vil gå i. Ej. Bliver dømt en fejl på Dee Franklin. Så jeg synes, at det var godt forsvar. Hvorefter han laver et blok, som desværre ikke tæller. Sætter sit første straffe. Oliver Strøm bliver til sit andet straffe. Rasmus Bak fører bolden op banen. Godt forsvar. Godt forsvar af Wolfpack. I flere omgange. Beholder bolden indenbounds. First break. Brænder sin træ og Stan Brown med rebound. Rigtig god idé at få bakt, men forbindelsen til Dee Franklin var der ikke helt. Et specielt skud af Whatups. Reboundet under egen kurs, Stan Brown.
og så bakter den op banen. Dumb team i posten. Spark faker. Langt over. Sender et frit skud afsted med Brander. And one er, what ups? Køler vejen til kolen. Hvad ligger den i? Hvad har du i straffe? Brandens til straffe, Stan Brown rebounder igen. God indsats til Brandon, men skuddet jo ikke i, og heller ikke på tippet. Træerne, træer. Brander træerne. Det er begået en fejl under kurven af Stan Brown. Wolfpack har bolden igen. Træer. Gør det med 14. Jesper Sand her. Nielsen på bolden. Rigtig god aflevering til Stan Brown, der nemt ligger den i. Wolfpack den anden vej. Det går stærkt. Rigtig med en one til Wolfpack. Har du et? Ja, den bliver den lige, fordi der bliver slået på pladen. Hvem er det? Goal 10. Hold også tøj, skal jeg. Straffekastet bliver ramt, og der er en udskiftning med Randers. Jesper Reiner går med vanden. God ven af Simon. Bytter med Dee Franklin. Dobbeltteamen på Stan Brown alene på midten. Den ekstra aflevering. Og Chris Nielsen sætter træerne fra hjørnet. Godt boldspil. Det er den fejl på Rasmus Bak. Så skub. Og på grund af holdfejl kommer de her til Simmons på linjen. Brandy får rebound, og det går ved vanen. Christian er træner afsted. Og hvad sætter han? Med lidt held går den i. Hedgehjørn forsvinder lidt for tidligt, og der er ikke nogen til at dække Chris Nielsen op. Dårlig aflevering, og Oliver Strøg, der går ud og rammer sig af bolden igen. Wolfpack-træneren kommer med en instruktion om, hvordan de skal gøre pick and roll på Chris Nielsen. Før jeg tage en fejl første gang. Driver Rasmus Bak, misser til skud. Godt forsvar, Rasmus. På bolden. Godt forsvar. Det
Wolfpacks helt fri mand om at træne for jer. Den er lige ved at løbe tør for folk at spille den til. Brandy Bynum sætter træeren fra hjørnet. Godt op, forsøger, men brænder. Løb dem en fejl på Deontay Simmons på rebounden hos Dan Brown. Wolfpack skifter to spillere. Indkommende nummer 7, Alexander Nidic. Og nummer 12, Morten Bühler. Vi skyder træeren. Og den sætter han. Har der tur ind i dag. Esben Reinholdt hænger lidt. Wolfpack misser sin træer. Leder efter Simmons posten. Kommer op og laver en screening. Godt forsvar af Randers. Godt forsvar, endnu bedre angreb. Kommer skuddet lige sidste sekund. Randers giver bolden til en varm hånd. Chris Nielsen sætter træeren igen. Ram 2 i fejl. Og kampen er lige. Tæt på en miskommunikation i Randers forsvar. Bolden vil gå out of bounds. Okay. Randers skifter Esben Reinholdt med Kasper Stage. Og Mobo med Stan Brown. Wolfpack med 8 sekunder på skuddet. Den træer. Brænder han. Kamp med rebound. Brænder sender med rebound med Chris Nielsen. Flip op af banen. Chris Nielsen lige ved at miste bolden. Får den med alligevel. Laver en fin aflevering ind i stedet. Brandy misser sit skud. Får sin egen rebound og dunker den i. En lille fordel i springkraft under kurven. Randers kommer med sit høje pres. Randers er nu foran med 2 efter flotte spil af Brandy. Wolfpack nummer 7, Alexander Nielsen, misser sit skud. Han har vist sig godt efter han er kommet på banen. Ikke været anonym overhovedet. Det er det, du sender en 3'er afsted igen. Der næsten Morbo ikke, får bolden under kurven, brænder sin første skud og lægger det andet i. Stat patter. Randers er nu foran med 4. Jeg har halvanden minut tilbage. Ja, en halvanden minut tilbage. Lige ved at være et stil af Rasmus Bak. Uheldigt. Brandon Bynum blev dømt for en fejl. Og på grund af holdfejl, ender vi på linjen. Wolfpack er tilbage på banen. Udskiftninger. Udskiftning for Randers, ud med Rasmus Bak. Og Anton Hansen får den sidste minut af første bord. Morten Bülow rammer sit første skud fra linjen. Og en udskiftning mere for Wolfpack. Banen får vi Marcus Samson. Som ser ud til at have slået øjet. Er der i hvert fald noget forbindelse på. Anton Hansen på bolden. Aflevering til Chris Nielsen. Sætter sin mand. Træer step igen. Back træer. Rammer ringen derud.
Morbo med rebounden. Skal stille sin aflevering til Bradley. Og der er score igen, Thomas. Har vi fejl på Anton Hansen? Ser lidt skuffet ud. Forstår ikke helt fejlen. Frustreret. Det er for at holde lidt i ham. Og på en holdfejl, så skal Wolfpack skyde to straffe. Lidt dum fejl, kan man sige. Men sådan er det, når man ikke får så mange minutter, så må man give alt, hvad man har, når man kommer på banen. Det er rigtigt. Og gang imellem, så fører den aggressivitet og passion til en fejl. Kan vise sig at have været en okay fejl. Han brænder den næste, for Wolfpack i hvert fald ingen point på tavlen, og Randers får bolden igen. Rammer det ingen. Så lidt en 50-50 fejl, kan man sige. Trapper Wolfpack på Hansen. Han spiller så flot ud af den, kan stage på bolden. I 9 sekunder skud ud og stage på bolden. Sætter sin mand med et flot crossover brain på Bayern med Lise sin skud. Kamp om rebounden. Ingen kald. Wolfpack har bolden. 4 sekunder tilbage. 3, 2, 1, 3'er. Brænder. Slutter første periode, altså 27. Christensen på bolden. Det skulle være et set play for Anders. Der er ikke rigtig resulteret så meget. En mod en i posten. Den er ikke nogen måde at blokke. Den kommer rigtig højt op på bolden, før han sætter sit lille hookskud i. Forsvar stadig. Steel af Brandy. Anton Hansen. Aflevering. Aflevering. Oi! Rigtig godt sammenspil. Rigtig godt. Rigtig godt forsvar, Anders. Tilbage. Kommer ikke rigtig frem til noget smelt. Sætter den træer. Bailout. Rammer den. Går ind. Lige på sidste sekund igen. Christian Nielsen bliver fejlet, for han sendte hans skud afsted. Ikke skudt med Randers har bolden siden. Brandy har rimelig godt styr på din post, men indtil videre er ikke rigtig nogen, der kan stoppe ham. Coast to coast. Går ikke i. Chris Nielsen gør, hvad Chris Nielsen gør. Kommer alene til skuren. Der ligger et svært lag op i. Sådan en udskiftning på vej fra Randers. Stan Brown på vej på banen. Nummer 12 til skuren og score. Går det med Chris. Fælder lidt væk og rammer skuddet. Kan heller ikke skyde hver gang. Sorry. Rebound to Mobo. Anton Hansen den anden vej. Anton løber afsted til at kaste stage. Har vi et skub på Wolfpacks nummer 10. Marcus Samson.
To udskiftninger for Randers. Maximus Morbo og Anton Hansen går ud for Simon Sindemann og Stan Brown. Første gang Simon Sindemann er på banen i den her kamp. Han finder Chris Nielsen. Baker sin træer. Kommer til et meget specielt skud fra straffekastlinjen. Men han sletter det. Han har været varm i dag. Ja, der har den tur ind. Simons på linjen, efter Stan Brown bliver dømt for en fejl. Det er Simons rammer sin første, så er vi for linjen. Simon på bolden. Sætter sin mand, kommer frem til at blive fejlet og rammer gulvet. Lidt vildt fald fra Simon Sindemann. Rammer næsten dommeren. Får lov til at tjene dem for linjen. Så vi ser, om vi kan ramme dem. Brænder sin første straf, ja. Og en udskiftning på vej for Randers. Han sætter sig i denne straffe, og vi har en udskiftning. Keep Frank går ind. Så. Kasper Stage bytter med Keep Frank. Randers fortsætter sit høje pres. Bolden bliver tæppet og rammer dommerbordet. Godt forsvar. Godt forsvar. Er det ikke knas med 24? Du ved. Stan Brown med flot tip til Dee Franklin, som kører bolden på underbanen. Chris Nielsen med et scoop. Brænder. Rebound giver til Simmons. Det var lige ved at være noget for et scoop. Haha. Wolfpack brænder, giver til Simmons. Stærk rebound. Ud bag træeren. Rigtig god aflevering. Det er nummer 12. Som scorer 2 point. Randy Bynum på bolden. Stan Brown tager sin træer. De Franklin får næsten en offensiv rebound med Wolfpack over den. Ja, Wolfpack får ned med noget næppe. Kontrol med bolden. Rigtig god aflevering indtil de har til Simmons, der rammer sit layup. Sætmand for at smide den ind til. Lidt roderi under kurven. Ender med en Randersbold under kurven. I Franklin med en træer. Lang, Chris Nielsen på rebounden. Stan Brown slår sig lidt under kurven, brænder sit layup. God crossover kommer til kurven og bliver dømt en fejl. Nummer 13, Brandon Bynum. Indgår i fejl, når det går, Chris Nielsen. Farmers.
simpelthen på bolden. Regne holdt i posten. Blev dobbeltteamet, trippelteamet. Og det ned til Dean. Så blev dømt en fejl. Wolfpack nummer 16, Andreas Mejlby, ved ikke helt, hvad han skal gøre, for at den ikke bliver dømt. Brantley 1 mod 1 under kurven. Brænder. Stan Brown med rebound. Brænder også sit layup, og han får en tur til linjen. Stan rammer hans første i straffe. Han er udskiftet på vej fra Randers, og Jens Morbo skal på banen. Han rammer også i landet. Har vi en udskiftning? Stan Brown går af banen. Gør et hedge i Mobo. En træer fra Wolfpack. Brænder, får sin egen rebound, kører til kurven. Og lægger den flot i. Godt stil af Wolfpack. Alene mod kurven. Brænder sit dunk, Simmons med rebound. Lidt dumbristisk. Og bolden går ud til Randers. Præcis, kommer nu ind i stedet for Brandy Bynum. Og Kasper Karl kommer også på banen. For Esben Reinholdt til ud. Første gang Kalle ser bolden i den her kamp. Ja. Fake handoff. Screening af Morbo. Lige bag træeren. Brænder den. Eller skyder han. Wolfpack får rebound. Nå. Ofte. Dømt den fejl på gulvet. Simon Tellmann. Kommer Anton Hansen ind på banen for Simon Tellmann. What ups går til kuren, men jeg bøder en forsvarsspiller og brænder. Splitter ellers flot forsvar ud på træeren. Kommer ind til et okay skud. Så stiller sig triple teamet, kommer til kuren. Brænder sit layup. Brænder. Og det er Wolfpack bold. Tror Anders beholder den. Tror du Anders beholder den? Ja, det gør de også. Det er rigtigt, ja. Så ellers lidt anderledes. Anton Hansen finder Chris Nielsen på en screen fra Morbo. Vil ikke have den. Og han spiller rundt til fri mand, og de Franken dunker den flot i. Rigtig flot aflevering. Fejl af Kasper Carlsen. Jeg er lidt skuffet over fejlen. Jeg kan rigtig forstå det, men jeg har vist ingen tvivl mere. Det er okay fejl at lave, du kommer på banen, har ikke fået nogen fejl før. Man tjente dem ved linjen, i stedet for et frit layup. Ingen gratis point. Nej. Viste sig at være en okay fejl. De har til simpelthen brænder sin første straffe. Så ser om det er en helt god fejl. Den går. Som altid bedre, at ingen kan se et point end to. Ja. Anton Hansen.
Det bliver der tre forsvarsspillere. Arlen til Kasper Carlsen. Kasper Carlsen får fat i bolden i anden omgang. Ej, der kan han helt fri. Du sagt, Kasper Carlsen. Jeg tror, han er lidt usikker på, at han må tage hans dribling egentlig. En mod en i posten. Finder den åbne mand. De Frankenson har tre afsted. Airball. Airball. Det er surt. Hvis Nielsen ser også ud til, at han gerne vil have haft den. Jeg tror ikke, at medspiller var helt tilfreds med det skud. Fik med en træer. What up, sender den afsted. Brænder. Brænder. Oh. Wolfpack får den slået ind på Dee Franklin. Det kunne måske godt have været fejl der. Så til nummer 16, og Wolfpack skubbede Dee Franklin lidt i ryggen. Men ja. De beholder i hvert fald bolden under kur. Kan være over, der var en lille lille whoopser der. Fra Wolfpack. Begge hold klar til de sidste 2,5 minutter. Første halvleg. Wolfpack har stadig bolden under kurven. De Franken bliver snydt. Wolfpacks nummer 11, så den 2 er flot i kurven. Wolfpack spiller, dommerne ved ikke helt, om de har set det. Dommeren, eller undskyld, Wolfpack træner på at snyde dommeren lidt. Ja, der var vist ikke den store tvivl. Nej. Åbenbart måske lidt alligevel. Randers bold. Efter en konversation med dommer på, holder Randers bolden. Skal selvfølgelig prøve at se, om man kan påvirke dommeren lidt, men der var vist ikke noget at diskutere om der. Lidt mislykkes. Anton Hansen på bolden. Bliver dømt for 8 sekunder. Har ikke rigtig styr på skuddet. Det er kæld turnover. Ja. Skulle lige have været lidt mere oplyst omkring, hvad du lige siger. Skidt. Dion T. Simmons tager den til kurven. Blev begyndt en fejl af en Randers spiller. Jeg kunne helt se, hvem det var. Det er Marius Morbo, der får den. Får lov til at prøve det ind, hvor en spil fra stregen. Tre point spillet. Dee Franklin bliver voldt med banen for Randers. 2 minutter tilbage. Han tager den til kurven. Sætter den flot. Det behøver ikke altid være så svært.
godt hjælpe på at svare Morbo. Wolfpack-spilleren sætter den henover alligevel. Kan smide den på bolden. Taber den. Får fat i den igen. Resetter. En mod en. Morbo fri bag træeren. Brænder. De Franklin med rebound og sætter den flot i. Så er der fart på for Wolfpack. Waddup smagler længe ud bag træeren. Bolden bliver den ude til Randers. De Franklin på bolden. 45 sekunder igen. Pull up toer. Rammer det forreste af ringen. Chris Nielsen lusker tilbage og prøver at få blokket. Randers har en lille chance for en hurtig 2 for 1. Det når de ikke. Chris Nielsen tager træeren. Brænder. Wolfpack kan næsten holde den tiden ud. Få 10 med lille forskel. Flot lagt i. Jeg var lige ved strøg. Og så ud til kamp, eller anden periode. Anden periode er lige. Første periode. Nej. Inbound til nummer 8. Austin, what ups. Hold op. Godt forsvar, Stan. Kører hele vejen til ned til. Nej, jeg afleverer til Dee Franklin. Dee Franklin, der blev dømt en fejl. Ja, what ups. What ups, fejl. Bag. Chris Nielsen fri bag træeren. Og brænder. Brænder. Simmons misser den frie mand op ad banen. Afleverer stedet til what ups. Godt forsvar, Stan Brown til ud. Nej, åbenbart ikke. I hvert fald godt trådt igennem, at Deontay Simmons yep. kommer til layuppet. Wolfpack er nu foran med 2, og der står 50-48. Der slitter sådan på bolden. Overgår den til Rasmus Bak. Leder efter Brantley i posten. Får 6 sekunder. Overgår til Dee Brown. Og Dee Franklin. Dee Brown lidt af Wolfpack. Austin Waddup finder en mand i hjørnet. Brænder hans træer. Chris Nielsen på rebound. Flot aflevering til Brantley. Tænk over træerne. Gå efter at lave op i stedet for. Stan Brown ligger. Flot til rebound i kurven. Så til Brantley har lund. I hans venstre hånd. Så er vi klar igen. Wolfpack med bolden. Randers i sit høje pres. Wolfpack spiller sig egentlig godt ud af det. Misse aflevering til hjørnet. Brænder og ellers fri. Ja. Det var ikke helt lige. Brænder med at skulle aflevere. Randers med mulighed for at bringe til foran. Dee Franklin tager den til kurven, og så lægger den flot i med venstre hånd. Godt deflekt af Chris Nielsen.
Kommer bolden ud på bror Nicky Nielsen. Sidder meget om i gips. Det er han ikke videre tilfreds med. Wolfpack med 5 sekunder. Ward op på bolden. Shot clock violation. Nå, der står bolden. Osmond Bak fører bolden op på banen. Overlader den til Brindley. Chris Nielsen. Sætter sin mand step back træer. Brænder. Lige på kanten. Leder efter Simmons. Under kurven. Dårlig aflevering. Ja. Yeah. Forhastet. Udskiftet for Wolfpack. Der må han tage lige fat i de to center, der kæmper hårdt under kurven. Indtil videre rimelig relementeret. Sikker for lige der ikke. Det er ikke eskalere. Skænder bøvl. Det ville være træls. Ja, rigtig træls. Stemt om med handoff. Ruller på screenen. Helt fri under kurven. Bliver fejlet. Ellers godt fundet af Chris Nielsen. Søren Brown får lov til at tjene den for linjen. Sætter sin straffe med Wolfpack på bolden. Han er nede med 4 point. Godt forsvar, Dee Franklin. Sætter også en mand på vej op på banen. 2 mand. Layup. Franklin Bynum tipper den i. Og Wolfpack beder om en timeout. Det var egentlig en okay idé for at stoppe det uden Randers. Lige så stille begyndte at få gang i. Klar igen, Wolfpack på bolden. Austin Waddup svører den op med banen. Et pøvl med skuret. Måske lidt uerfaren person bliver sat til det. Og vi kører igen. Backfucker gennem screening. Dee Franklin næsten et steal. Der mangler han på forsvaret. Anders bytter sig flot ud af det. Skud fra baseline. Sat. Alexander Nedic.
Rigtig god backdoor af Chris Nielsen, og rigtig godt set af Rasmus Bak. Et af de ældste trick i bogen. Ja. Godt taget af Nedic. Brænder sit layup. Brindley Bynum den anden vej. Nu går det stærkt. Flot Eurostep. Rammer sit layup. Waddups alene på træeren. Han sætter han. Lille miskommunikation i Anders' forsvar. Chris Nielsen på bolden. En mod en. Lige ved at vælge sin mand. Flot spin move, og han sætter til skjul. Rigtig flot taget. Lang aflevering. Godt taget af Oliver Strøg. Rigtig store forsvar på det spil. G. Franklin med en lang tor. Den sætter han. Flot skud. Han havde mange af i sidste hjemmekamp. Han har ikke haft så meget tur ind i dag. Det er jo, hvad det kommer. Fejler Stan Brown. Og telling, eller scoring tæller også. Det siger, han har et skud fra linjen. Et par udskiftninger fra Wolfpack. Rammer sit skud fra linjen her. Hvorfor er der 3 point? Chris Nielsen på bolden. Mange mennesker rundt om bolden. En mod en. Dem fejl. Skud tæller ikke. Bolden i siden. Lidt problematik omkring scoreboardet i halen, der ikke viser fejlen helt korrekt. Ja, et personligt fejl. It's the personal foul, that doesn't show up there. Og vi er klar igen. Anders med bolden i siden. Ind til Stan Brown. Nielsen bag træeren. Ser Stan Brown. Godt flyttet. G. Franklin's kron. Rigtig flot double clutch. Rigtig godt spillet af Anders. Uselvisk. Hedge og Brandley. God fadeaway. God specs nummer 16. Hader. Ja, en højde fordel. En lille smule. Kan være, det lige var det, der skulle til. Brandley tager en stærk til kurven. Brænder sit layup. Wolfpack den anden vej. What ups. Leder efter en åben mand. Det stilles lige et lille mismatch under kurven. Godt forsøg. Godt væk. G. Franklin samler op. Forsøger alle jubel til Brandley. Skulle måske have valgt den nemme aflevering. Wolfpack interceptor i hvert fald, men den går ud til Randers. Udskiftning fra Randers. Kasper Stage fra Bynum. Chris Nielsen på bolden.
Finder Stage bag træeren. Sender airball afsted, Stan Brown får den. Bliver fejlet under kurven. Får ikke engang lov til at let. Uheld der. Bliver held. Uden for billedet udnytter Randers coach Jimmy Moore lige pausen til en snak med tre spillere. Med fokus på det defensive. Stan Brown sætter hans første. Før Randers med 5. Han var rimelig sikker på linjen i dag. Søger kontakt. Får den ikke. Bolden er ude over baglinjen. Godt Bent lige kan gå ud og hente den. Wolfpack kalder på en udskiftning. Får den endelig. Bytter to mand. Bjørn T. Simmons på banen for første gang i noget tid. Jeg spørger, at det ikke står inde i feltet for lang tid. Får i hvert fald rebounden. Rammer lækker den godt i over to mand. Se samme matchup i den anden ende. Deontay til Simmons bliver dømt for en fejl. Og fejler sammen med nummer 13, Deontay Simmons. Og Stan Brown går på linjen. På grund af højt fejl. Deontay Simmons tredje fejl. Jeg kører bolden op på banen. God aflevering, Deontay Simmons mister den. Går det hurtigt den anden vej. Lars Nielsen bag træer. Step back. Skuddet var der ikke, han finder Dee Franklin under kurven. Det var lidt. Kamp om bolden. Vildt skud. Stan Brown for fattigt. Lars Nielsen får bolden. Sender den afsted. Rammer bare backboardet. Kasper Stage. En kaotisk angreb ender i 2 point til Stage. Godt forsvar af Dee. Bolden ud til Wolfpack. Anders bytter Stan Brown med Bradley Bynum. Lidt kamp ind i feltet, vender med en fejl på nummer 7, Kasper Stage fra Randers. Deontay Simmons udnytter hans nye matchup. Ja, en matchup, der synes at være en del svagere end den tidligere. Lidt mere spinkel. Afløbning. Ender så med en fejl. Igen på Kasper Stage. Simmons får lov til at få den fra linjen. Har bolden.
Har vi lidt problemer med tiden? Der er lidt rod med den. Nogle misforståelser. Så er der styr på det igen, og vi fortsætter kampen. Rasmus på bolden. Det er Franklin. God screening. Han får den lange tårer. In and out. Det blev ikke kur, men kom op igen. Matchup under kurven. Så det er til at sende sit layup. Det er sin sit nye matchup. 1 minut tilbage i tredje periode. Det stilles lavet den til Rasmus. Han tager sin træer. Det er ikke i lige nu for Randers. Det er den for. Ud til Chris. Bolden. Og forsøger sin mand. Bliver fejlet. Sit layup. Får lov. Til at skyde straffen for den. Så har vi udskiftning for Wolfpack. På banen kommer nummer 6 for første gang i kampen. Agar Kasilkaya. Chris Nielsen brænder sin første straffe. Sætter sit andet. 40 sekunder tilbage. Wolfpack tager bolden frem. Hele vejen til kurven. Godt blok. Gjent til Simon for rebound, og så er det god. Fire sekunder forskel på shot clock og game clock. Og der skal på spørg ikke komme ind for hurtig afslutning. Gør den offensive fejl på Christensen ser ud til. Chris Nielsen får også en teknisk fejl. Og først bliver der kaldt angrebsfejl på Chris Nielsen. Efterfølgende en teknisk fejl på Chris Nielsen. Forstår Chris Nielsen ikke helt. I hvert fald lidt uenig. Ser frustreret ud. Wolfpack sætter det tekniske strafkast. Wolfpack lidt langsomt til at komme ud til bolden. 12 sekunder tilbage i kampen. Rammer sit lille skud fra baseline. Chris Nielsen på bolden. Det skal være fra midten. Kommer der. Rammer ingenting. 72-72. Lige så lige som ved halvlejen, kan man sige. Og det sidder til, vi får en spændende fjerde periode. Franklin til baseline. Og den går i. Franklin Bynum tipper den i. Jeg tror faktisk, det er ham, der får pointene. Kan du være lidt tvivl om? Lige turnover for Wolfpack. Han får færdig den igen. Han har spillet stort nu med både Stan Brown og Mobo på banen. Hookshot for Simmons. Lisa, Dean Franklin på bolden. Bliver. Screen spil på high post.
Brady Bynum fri i hjørnet. Brænder sin træ og Morbo på rebound. Lægger den op igen. Sikkert i. Brænder før nummer 4. Simmons i posten. Ude i hjørnet. Hookskud brændes. Morbo på rebound. Franklin den anden vej. Lægger den af til Brady Bynum, der flot til det. Sit layup. Rigtig god behind the back aflevering ind over midten. Alexander Nedic rammer sit layup. Hold to udskiftninger for Wolfpack. Starting point guard Austin Wattops tilbage på banen. For at få styr på tropperne. Så synes jeg, der er lidt knas med overmod igen. Protokollen den her gang lige skal være helt up to date. Og der er styr på den. Vi er klar igen. Sten Brown. Ud til Bynum, ud til Brown. Skyder en toer. Går i. Flot langt toer. Han har ikke skudt så meget ud fra den her kamp, men han plejer at være god på den stang. Det kan gøre, fik en 19 nu. Jens Simmons falder på gulvet. Træer fra Wolfpack. Brænder og får fucking rebound. Bynum i posten. Finder de Franklin i det modsatte hjørne. Brænder sin træer. Morbo på rebound. Ind til Stan Brown. Skulle måske have fundet Bynum. Brænder sit eget layup. Det var det misposition på forsvaret. Dømte en fejl. Wallops lavede et flot skud. Men det ser ikke ud til at tælle. Skud tæller ikke. Fejl på gulvet. Bolden i siden. Udskiftning for Wolfpack. Sætter. Bakken sætter ikke sin træer. Franklin ud på den anden vej. Morbo med screening. Ruller. Bliver ikke fejlet. Brænder sit lag op. Tager et fald til jorden. Udpacken. Rebound. Baseline jump. Morbo. Viser efter den offensive rebound. Anders får lidt ro på. Brown på bolden. Morbo bag træeren. Brænder Brady Bynum på rebounden. Bolden går ud over baglinjen. Randers bold. Udskiftning for Wolfpack. Splitter dobbeltteamet, ligger den flot af til Brady Bynum, der dunker. Flot afslutning. Og en hård afslutning. Rigtig godt spil i det hele taget. God screening af Simmons. Løber selv fri på baglinjen. Får fat i bolden. Og så har godt lagt op i turen. God screening af Morbo.
Kører hele vejen. Det er fejlet. Der bliver dem skridt. Okay. Ikke en fejl alligevel. Uspekt på bolden. Time out fra Randers. Jeg skal godt tale tingene igennem. Efter en kort snak af begge hold tilbage på banen, klar til de sidste 6 minutter af kampen. Knap 6 minutter. Randers fører med 6 point. Wolfpack går high low og finder Simmons under kurven. Fremtvinger han fejl på Brandon Bynum. Han er ikke helt enig i det på ham. Sådan er det nogle gange. Rammer sin første straffe. Rammer også sit andet straffe. Også må sparke den anden vej. Lidt af flot. De to forsvarsspillere, de Williams til baseline. Oliver finder ikke helt sin mand. Wolfpack den anden vej. Lige ved næsten for Rasmus. Bolden triller ud over baglinjen til Wolfpack. Har vi nu en skiftning for Randers? Christensen går ind frem for. Lidt mindre opstilling lige pludselig. Ja. De mister der størrelse der. Fik lidt ekstra firepower bag træerne. Ja, yeah. Det er egentlig en meget god træmandskøn, der også kommer ud. Sådan. Godt forfra. Og så spørg for afleveringen. Så har han en meget god forståelse af spillet på, hvor afleveringen kommer, før den kommer. Hvor der bliver fejlet. Fejl kald på Randy Bynum. Lidt sen kald. Lød også for det meste som bold. Ja. Yeah. Nu er bare væk, siger den fejl. Uheldigt, for det havde heller ikke været et godt skud, han var kommet til. Nej. Ingen tid tilbage på uret, har taget sin skridt. Rammer sin første straffe. Wolfpack på vej med en udskiftning. Rammer begge sin straffe. Wolfpack gør også med en lidt mindre liner nu, hvor Anders gør det. Stan Brown kunne lidt døvende kurven. Han er dobbelt team på toppen. Kommer okay ud af det, Rasmus Bak fri på baglinjen. Og rigtig flot dunk af Rasmus. Så kan man også spille sig ud af dobbelt team. Der var lige pludselig noget springkraft. Jeg synes godt, vi har set det, når han springer op efter bolden i forsvaret, men han har ikke udnyttet det store på angreb. Nej. Wolfpack flytter bolden lidt rodet rundt. God behind the back. Rigtig fint spil, men knap så godt skud. Osmus Bak slår bolden ind på Wolfpack-spilleren, og Randers får bolden.
Læs afleveringen fra Rasmus. Chris Nielsen bliver dømt for en overlagt fejl. Scoringen tæller. Chris Nielsen er ude af kampen, fordi han måtte en teknisk havne forrest i kampen. Umiddelbart udvist for kampen, ja. Jeg ved ikke helt, om det er gået op for Randers endnu. Uheldigt for Randers. Der mister deres topscorer. Stor spiller at miste til de sidste 4 minutter i hvert fald. Ja, især. Ja, slut. Han skal altså tvangsudskifte. På banen kommer Kasper Stage. Ja, så kan Chris komme lidt hurtigere bedre end de andre. Du har altså rettet sin første straffe. Lidt uheldigt. Han har altså et til, fordi det er en overlagt fejl. Det har han ikke, nej. Det har han ikke, fordi det må jo næsten være, fordi scoringen tæller. Ja. Wolfsbæk har i hvert fald bolden siden. Det er mulighed for at komme foran. Hvis det hele går som... Randers i det her. Den ground and rebound. Kæmper rundt under foden, finder Beinum. Rasmus Bak sætter spil op. Afleverer den til Brantley. Og kender til Franklin på toppen. Bliver fejlet. Altså kun første hold fra alle Wolfpack. De har nogle af de her i de sidste minutter. Spil godt forsvar. Lader det til. Ja, enten det eller ingen. Men eftersom de er med i kampen, så er det godt forsvar. Stan Brown modtager bolden på toppen. Rasmus med en baseline jumper. Brænderen Stan Brown går efter rebounden. Ikke i kontrol over den, det sidder til, det er Wolfpack. Ikke. Wolfpack-bænken. Jeg vil lige høre, hvor mange timeouts de har tilbage. Det kan blive vigtigt i de døende minutter. Dobbelt team af Randers. Rigtig kort toer. Et forhastet skud. I Franklin den anden vej. Sæt den til Bradley Beinum. Det er flot lay-up. Wolfpack på vej på banen med deres store mand Simmons. Miskommunikation i Randers forsvar. Fri mand i hjørnet. Brænder hans træer, det er heldigt. Beinum med rebounden. Randers har haft den held med her i de sidste 4 minutter. Jeg går den i, så det lige pludselig en 1-pointskamp. Der er Randers chance for at bygge sit forspring. Men det var alligevel 2 positioner. Kasper Stage får den under kolen, lægger den op og... Rigtig god aflevering på toppen. Og Randers er nu foran med 6, og der bliver kaldt en timeout. Ja, Wolfpack. Thank you.
begge hold udnytter timeouten fuldt ud og lidt til. Vi er ved at være klar til de sidste 2,5 minutter. Wardops på bolden. Godt stilet i Franklin. Alene med kurven. Dunker flot. Aggressivitet i det dunk. Randers er nu foran med 8. Fri træer. D. Franklin kunne måske endda cykle ham med hans breakdown. Dunk fejl, Deontay Simmons. Ja, ja. Lad os, jeg har nogle gear, så det gør ikke så. Udskiftning. Kunne godt se ud til, at Wolfpack-træneren ikke vil acceptere den fejl, Simmons. Det er i hvert fald henvist til bænken. Brent Bynum. Flot baseline. Sådan er stadig. Hård fejl. Ingen gratis point i de sidste 2 minutter. Han må tage ind med linjen. Nej. Har du snor op med 9? Simmons på vej på banen igen. Jeg kan godt se, at det bliver 10 point forspring, 1 minut og 44 sekunder tilbage. Ulf faktisk skal Randers, i gang, hvis de skal ned. Randers' kamp er tabt nu. Og der er noget håb for vildt. Wolfpack triller bolden op for ikke at starte, så klokken kom nu. What up, Karten? Mismatch under kurven. Bliver ikke fundet. De Franklin får fat i bolden. Rigtig godt stil. Fejl ligesom stopper. Det er fast break. Svær fejl at lave, der skal ikke særlig meget til, før du bliver dum for en usportslig. Han slipper afsted med det. Eller så på straffelinjen. Randers på bolden. Franklin på en screening, sammen med sin dribling op, kan stage. Kører hele vejen. Siger nej til handoffet. Tag den selv til kurven og lægger den flot i. Rigtig godt spil. Rigtig smart spil også. Wolfpack på bolden. Ved efter Simmons under kurven. Får fat i den anden omgang. Jeg tror, man kan dømme en fejl på gulvet. Nej. Scoring tæller. Ikke for at gøre til et 3-point-spil. Lidt svært at argumentere for det der, der begyndte. Brindley Bynum får sin sidste fejl og skal tvangsudskiftes. Inden kommer Esben Reinholdt. Flink fyr. Sætter sig straffe. Wolfpack vil have en udskiftning. Nede med 9. Over 19. Og ud går Simmons. Kunne godt virke til, at de ikke vil have Simmons til at spille forsvar. De skifter dem i hvert fald ud, hver eneste gang de har chancen. Randers med lidt problemer med at få den over linjen. Godt forsvar. Får fat i den. Rotter for stille. Leder lidt efter en og afleverer den til. Finder en bag træeren. Sideskift. Tilbage. Brænder sin træer. Water. Waters med indsatsen på den offensive rebound. Og så bakker bolden. Han får den over med den.
Kasper Stage. Finder Jesper Reinholdt. Laver en airball. Skulle måske bare holde fat i bolden, indtil der kommer forsvarsspillere. De er trods alt op med 9. Og der er 24 sekunder igen. 3 er Wolfpack. Sætter den. De er Franklin på bolden. Splitter sit forsvar. Bolden går ud til Randers. Randers træner Jimmy Moore kalder en timeout. Tydeligt frustreret. Meget frustreret Randers træner. Jeg tror, det er en svale, han fyrer afsted, der kan kose ned til Randers, så bolden væk. Og yeah. Det var med at lave en dum fejl. 16 sekunder tilbage, over på 6. Og lad mig skyde nærbålen. Lad være med at skyde nærbålen. Sekunder adskiller shot clock og game clock. Randers kan altså tage rigtig, rigtig meget af tiden her. Hvis ikke der kommer en fejl på Wolfpack. Jesper Reinholdt på bolden. D. Franklin. Fejler Wattups. Wattups. Femte holdfejl. D. Franklin på linjen. Sætter et her, så er det lige pludselig en 3-possessions kamp. Det gør han. Kan vi ellers sætte, at det er rigtig afgørende. Wolfpack. Wolfpack vil have en timeout efter straffe. Sætter os i vandet straffe. Køligt. Ja, det var koldt. Så alt håb, det er, hvad de må svinde ud for Wolfpack. Skal i hvert fald have en hurtig 3-point-score her, og hurtigt have fat i bolden, eller måske endda fejle for at få fat i den. Håber bare, Anders misser nogle straffekast. Men ja, det begynder at se lidt sort ud. Ja. Yeah. 8 point, 11 sekunder. Det er set før. Ja, det ved jeg ikke, om det er, men det er det nu. Til frustrationen allerede er udskiftet med smil. Ja, det er ikke særlig lang tid. Anders Lejren mener måske, at den er sikker. Han ved. Skal man også passe på ikke at hvile på laverbærerne. Laverbærerbladene. Nej. Bare laverbærerne. I hvert fald et eller andet med en plant. Aliyu-spil fra Wolfpack. Misser sit layup. Ellers rigtig godt. Flot tegnet. Fejler Kasper Stage. Han kom på linjen med 6,7 sekunder igen. Det er spændende, hvor lang tid de sidste små 7 sekunder af kampen kan komme til at tage. Ja, jeg håber, det tager et stykke tid. Og svært som coach at sige, okay, nu har vi tabt, og stop med at fejle. Så fjerner man i hvert fald 100% chancen for at komme tilbage i kampen. Ja, der er på et punkt, hvor vi ligesom må se lidt realistisk på det. Kasper Stage sætter begge sin straffekast. Wolfpack på bolden. 4 sekunder igen.
3 point. Sætter han. Halv sekund tilbage på skuret. Og kampen. Fløjt. Færdig. Det ender altså 98-91 til hjemmeholdet fra Randers.